Kom godt hjem, børn. Og hils jeres far og mor. De venter på jer på stationen. Anna og Artus bedstefar holdt godt fast på sin hat, mens han sagde det. Det stormede, og det var som om det bare blev voldsommere og voldsommere. Anna og Artur havde været på besøg hos deres bedsteforældre og skulle nu med det sidste tog hjem. Det var ikke nogen lang tur, blot én station, så det regnede de ikke for noget. De satte sig ind i toget, der hvor de plejede at sidde. Lige over for fru Olsen, der også var på vej hjem. Hende kendte de også fra tidligere ture. Børnene og fru Olsen var de eneste på toget ud over togføreren og billetkonduktøren. Der plejede at være flere med, men stormen havde nok fået de fleste til at blive hjemme. Toget satte i gang, og billetkonduktøren kom forbi for at se billetterne. I er ikke bange af jer, sagde han grinende til børnene og fru Olsen. Man ved jo aldrig med sådan en storm. Nå, må vi ikke når hele skinnet frem. Det er jo en kort tur, I skal på. Børnene og fru Olsen grinede, satte sig godt tilbage i sæderne og kiggede ud af vinduet. Det var helt mørkt udenfor, men indimellem kunne de se omridset af træer og grene, der svajede voldsomt i vinden. Det ser ud til, at stormen tager til, sagde fru Olsen. Jeg kan ikke mindes, vi har haft så voldsom en storm siden dengang jeg selv var barn. Jeg husker en vinterdag. I det hun sagde det, lød der et voldsomt smæld fra en stor gren, der ramte vinduet på toget. Hy, godt den ikke ramte forruden af toget, udbrød for Olsen. Hun havde dog knap nok færdiggjort sætningen, før toget bremsede voldsomt op. Børnene og fru Olsen kiggede forskrækket på hinanden. Hvad der sket, udbrød børnene. Men inden fru Olsen havde nået at svare, kom billetkonduktøren løbende. Bare rolig, der er ikke sket noget med toget. Men vi kan ikke komme videre. Der ligger et stort træ hen over skinnerne. Men hvornår kommer vi så videre, spurgte børnene. Det ved jeg ikke, svarede han. Der kan godt gå lidt tid. Måske hele natten, svarede han og slog opgivende ud med armene. Vi må bare vente og se. Der blev helt stille et par minutter, indtil fru Olsen brød stilheden. Nå, men vi skal jo fordrive tiden med noget. Har I lyst til at se den bog, jeg har med her? Fru Olsen pakkede en gammel læderindbunden bog ud. Hvad er det for en bog, spurgte Artur. Det er en gammel dagbog. Min oldemors gamle dagbog. Hun var barn, dengang jernbanen blev bygget, og blev meget gammel. Faktisk langt over de 100 år. Hun oplevede mange ting gennem sit lange liv, og plejede at sige, at hun havde set Lunderskov og Vamdrup vokse op. Selv blev hun født og boede hele sit liv på en gård midt mellem Lunderskov og Vamdrup. Faktisk ikke så langt herfra. Gården findes dog ikke længere. Men kom her og kig med. Så tager vi på en lille rejse tilbage i tiden.